Dansk intro. Hvad er din adresse? Kort. Hej. Hej. Hvor bor du? Jeg bor i Glostrup. Hvad er din adresse? Min adresse er Skolevej nummer 6, 3. til højre, 2600 Glostrup. Og hvad med dig? Jeg bor på Amager, på Bryggen. Hvad er din adresse? Det er Tornshavnsgade 18, stuen til højre, 2300 København S.